For kort tid siden, der blev Muriel Beauvillain de Montpensat, lillesøster til prinsgemalen, begravet her fra kirken bag mig i Alba. Prinsgemalen var naturligvis med for at sige et aller sidste farvel til sin lillesøster, og sammen med ham mere end 500 mennesker i kirken. Efter den mere end 2 timer lange højtidelighed i kirken, blev kisten båret ud til rustvognen af Muriels 5 sønner og gudsøn, og her var prinsgemalen hurtig med et trøstende ord til enkemanden Jacques og døtrene Cécile og Anne-Marie. Fra kirken i Alba gik det store begravelsesfølge med afdøde 7 børn og 24 børnebørn i spidsen, den godt 1 kilometer lange strækning til kirkegården, hvor også prinsgemalen og hans afdøde søsters forældre ligger begravet. Her fortalte prinsgemalen, at han under ferien i Frankrig for et par uger siden havde talt med sin søster og endelig taget afsked med hende. Jo, gjort alt det rigtige, man skulle. Og hun var klar over, og hun sagde, at hun ville dø i de kommende dage, så hun var klar over. Og parat til det. Og parat, jo. Efter lang tid svær sygdom. Parat, ja. Muriel Beauvillains 24 børnebørn tog også afsked ved graven. 3 store kranse i forskellige farver med bånd fra Joachim og Marie, Frederik og Mary, samt Henri og Daisy, lå som en sidste hilsen ved graven. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.